Hej og velkommen til Unigarns tutorial, en lille undervisning i det her flotte tunesisk hæklede krydsmønster. Vi bruger i dag Mayflowers ribbon, som jo er vældig populær blandt alle vores kunder, og så den her pony tunesisk hæklenål nummer 12. For det trænede øje, så vil man kunne se her, at normalvis så kræver ribbon en hæklenål størrelse 8, men når vi nu tunesisk hækler, så går vi altid 3 eller 4 nålstørrelser op, netop for at undgå, at maskerne bliver alt for stramme. I tunesisk hækling, der har man altid en bagside, og som man kan se her, så er det dem, der løber her på tværs. Og bruger vi nu en tunesisk hæklenål nummer 8, så vil det her blive alt for stramt, og maskerne vil være svære at arbejde med. Man kan selvfølgelig altid prøve med en mindre nål. Vi har også prøvet med en 10'er, og det bliver også fint. Men man vil så opdage, at det bliver knap så fleksibelt et mønster. Hvor jeg i hvert fald kom frem til, at jeg synes, at 12'eren gav os sådan lidt åbent det mest tydelige krydsmønster. Men det kan man nu prøve sig frem til, som man vil. Og andre garntyper er selvfølgelig også sagtens muligt, hvis man vil have et finere mønster og gå ned i en tyndere garn, og dermed også en mindre nål. Så jeg lægger lige det her til side, og så vil vi egentlig starte ud. Vi har vores tunesisk hæklenål størrelse 12 og vores ribbongarn. Og jeg starter ligesom man gør med alle mulige andre hækleprojekter med at lave den første ring til at sætte nålen igennem med. Det gør jeg på lidt forskellige måder, men nu har jeg den her lidt gammeldags måde at gøre det på. Jeg slår 12 luftmasker op, og jeg sørger for lige at komme op omkring det tykkeste sted på nålen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Uanset hvor bredt man måtte ønske sig mønstret her, kan jeg selvfølgelig lige lade det ligge her i baggrunden, så man kan se det. Så skal maskeantallet altid være deleligt med 2. Så det vil sige lige maskeantal, uanset hvor meget man vil. Man kan jo eventuelt lige starte med at hækle sådan en 10 eller 12 masket prøve, så man kan se, hvor meget det fylder, og derfra så lægge det til, som man nu ønsker sig. Man skal aldrig måle kun efter luftmaskerne, for lige snart vi begynder at gå igennem alle de her masker med vores tunesisk hæklenål, så vil det trække sig en lille smule sammen. Så tag lige at hækle et par rækker, og derfra lave opmålingen. Ribbon vil altid se sådan lidt sjov ud her i starten, men det skal nok blive bedre. Tunesisk hækling starter altid med, at vi går ned i ikke den første maske, vi har her, men den næste, og går ned og trækker op. Vi går ned i den næste, slår om og trækker op. Går ned i den næste, slår om og trækker op. Går ned i den næste, slår om og trækker op. Og sådan fortsætter vi hele vejen hen. Går ned, slår om og trækker op. Lidt ligesom hvis nu man var på jagt efter at lave en festmaske eller alle mulige andre almindelige hæklemasker. Ned og træk igennem. Ned, slå om, træk igennem. Ned, slå om og træk igennem. Sidste maske ned, slå om og træk igennem. Jeg trækker nu lige alle maskerne op her på den tykkeste del af den tunesiske hæklenål. Fordi så har jeg nemlig lidt plads, når jeg skal til at retur igen. Og vi har nu 2, 4, 6, 8, 10, 12 masker. Og det var også det, vi startede med hernede, og det kontrollerer vi hele tiden, at de der 12 masker vil med at gå igen. Nu skal vi retur, og det er fuldstændig helt klassisk efter tunesisk hæklenålsregel, eller hækleopskriftsregler, at vi går igennem 1, trækker igennem, sådan her, lægger stoffet over her, trækker igennem 1, slår om, og så trækker vi igennem 2 masker, slår om, trækker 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 igennem 2, slår om, trækker igennem 2, slår om, trækker igennem 2, og den sidste slår om, træk igennem 2.
Så er vi retur, og har nu fået lavet de her lodrette stolper, om man vil, som vi skal bruge til at skabe vores første V'er, som vi har her. Og nu kommer hele proceduren så, som mange af jer måske har haft lidt svært ved at gennemskue. Jeg vil sige, jeg skulle også godt nok lige have et par gange, før jeg var helt med på, hvad det her det gik ud på. Men det vi gør, det er, at vi har allerede en lodret maske her, som svarer til vores maske 1. Den rører vi ikke ved. Så har vi de næste 2 lodret. Dem tager jeg simpelthen nålen igennem på forsiden. Altså, vi går ikke ned i noget. Vi skal egentlig bare sørge for at få de her 2 masker ind på nålen. Trækker igennem, altså slår om på ganske normal vis, og trækker igennem de 2. Sådan. Nu har vi 2 masker på nålen. Så kommer så det her, som man kan sige, er det omvendte af, hvad vi vil normalvis. Normalvis så slår vi jo altid om den her vej, og så fortsætter vi. Men for at få det her fine V-mønster, eller bunden af exit, om man vil, så slår vi faktisk foran. Så det vil sige, at i stedet for at gå bagom, så slår man foran. Nu holder jeg lige fingeren her, så den ikke smutter nogen steder. Så gør jeg det samme igen, trækker igennem, eller går igennem de 2 ydermasker. Sådan her. Nu kommer, hvad kan man sige, det svære faktisk. Det er at sørge for, at den her den ikke smutter nogen steder hen, inden jeg trækker igennem. Så det jeg plejer at gøre, det er at sætte fingeren på den her nummer 2 maske. Og så sørger jeg egentlig for, at jeg kan få mit garn her ned under, for så at trække det igennem og op på masken. Og det skal jeg nok vise igen. Jeg går foran, altså foran, ned i de 2 næste lodrette stolper her, holder på garnet, sådan at det ikke smutter nogen steder. Jeg kan nærmest sige, at jeg har det om fingeren her. Og igennem de 2 masker, jeg lige gik igennem, og bliver foran den maske, slå foran om nålen og op igen. Og det gør jeg igen. Foran og ned i 2 masker. Holder godt ved. Trækker igennem og op. Ja. Jeg slår foran igen. Ned om 2 masker. Holder ved her. Trækker igennem de 2 masker. Og op. Nu har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 masker, og vi skal jo op på 12, så jeg slår foran en gang til. Nu kommer det her lidt specielt altid ved tunesisk hækling, det er, at vi vil gerne ramme de 2 endemasker, der sidder her, for at få en fin, hvad kan man sige, side. Så dem skal jeg så igennem, og det kan godt være lidt svært at vise, men hvis nu jeg ligesom gør sådan her, så tror jeg måske, det giver mening. Og så holder jeg ved igen her, og igennem og op. Og herved ramte jeg mine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 masker. Så skal vi tilbage igen, og det er på helt, han har sagt normal manér, slår om på god gammeldags, altså bagfra foran, trækker igennem 1, bagfra foran slår jeg om, trækker igennem 2, 1, og der skal man sådan lige være lidt på vaks med de her, lige i starten her, 2, trækker om foran, og igennem 2, trækker foran, slår om foran, går igennem 2 masker, slår om foran, går igennem 2 masker, foran, går igennem 2 masker, nu skal jeg spørge, ikke stikker af for kameraet her, foran, og igennem 2, foran, og igennem 2, foran, igennem 2, foran, igennem, lige om lidt, 2, slå om foran, igennem 2, og foran, og igennem 2. Og nu ser det her lidt sjovt ud. Men se her, nu har vi faktisk fået skabt, hvis jeg ellers lige kan få ved, vores første krydser. Og her tænkte jeg, da jeg lavede det her første gang, det her det bliver aldrig godt. Men det gør det. Så vi skal bare videre. Den her række, vi lige har taget nu frem og tilbage, det er faktisk den ene af de 2 rækker, man hele tiden bliver ved med at gentage, indtil at man når til sit slutarbejde. Jeg skal nok vise, hvordan man så lukker af her. Det har jeg ikke gjort på den her. Men det er sådan set det, man vil gøre fremadrettet. Så den næste af de 2 rækker, vi nu skal lære, det er altså den, der kommer nu.
Og her starter vi så en lille smule anderledes for at få krydserne. De skal jo hele tiden gå på tværs af hinanden, at når vi har 2 ben der, så skal de næste 2 ben komme for skudt. Så for at opnå det, så går vi sådan set bare kun ned i 1, og vi slår ikke om eller noget som helst, bare direkte ned i 1, slå om og hente garnet og op. Det var sådan set lige til at finde ud af. Så kommer det svære her, for nu skal vi hele tiden sørge for at trække, så vi kan blive ved med at se de her overvejer eller u'er, eller hvad vi nu skal kalde dem for. For det næste, jeg skal nu, det er at gå ned i det ben, der hører til det u, vi lige var igennem først, og så det ben, der hører til det næste u, uden at slå om. Og når jeg så er gået igennem, så slår jeg om på ganske normal vis, og trækker igennem de 2 og op. Herfra så fortsætter vi med den omvendte omslåningsteknik i forhold til det, vi plejer med at gøre sådan. Så lægger vi den foran pinden, og vi går ned i det næste. Nu skal jeg nok forklare det lige ved at lægge det ned her, så tror jeg, man bedre kan se det. Jeg løfter det lige op sådan her. Ned i det V og det V. Så det vil sige, når vi så kommer til den næste, så bliver det V og det V. Så det vil sige, det er ikke de 2, der hænger sammen, som man synes ville være det naturlige. Nej, vi skal have dem forskudt. Så jeg har slået foran. Jeg går igennem det sidste ben, jeg kom fra, og det første ben, jeg kommer til. Holder ved som før her, og trækker igennem de 2, og slipper, og så justerer jeg lige garn til. Jeg slår den omvendte vej foran, finder det ben, jeg kom fra, det sidste ben her, og det første ben ind i det næste u, eller v, eller hvad vi nu skal kalde det for. Holder ved garnet, trækker igennem, og kommer op. Slår foran igen. Jeg finder mit u-ben her foran. Eller ikke foran, men ind under her. Og så slår vi igen om på normal vis, trækker igennem med 2. Og nu har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi skal jo op på de 12, så det vi gør nu, det er, at vi slår om foran. Og vi går igennem den ene. Og trækker igennem. Sådan. Og så går vi bare igennem. Og den ligger faktisk, jeg kan se den der. Og så herover det her lille sammensætning af 2 masker her. Trækker jeg igennem. Og det kan godt nogle gange lige være lidt besværligt i starten her. Slår om og trækker igennem. Bum. Sådan, så skulle vi gerne have med 12 masker, og vi eftertæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Herligt. Tilbage på totalt samme måde, som vi har gjort de andre gange. Træk igennem 1, slå om og træk igennem 1, slå om, træk igennem 2, slå om, træk igennem 2, slå om, træk igennem 2, slå om, træk igennem 2. Hvis den vil være med mig nogle gange, så skal man lige have neglene lidt i brug her. Slå om, træk igennem 2, slå om, træk igennem 2, slå om, træk igennem 2, slå om, gennem 2. Og sådan fortsætter vi, indtil vi når til starten. Sådan. Og der vil hele tiden være det her sjove gap, indtil vi sådan lige kommer lidt mere i gang. Og navnlig lige nu, for jeg hækler det lidt løst. Vi tager en tur mere frem og tilbage, både med den første række og den anden række, så I lige har et par forsøg at gå efter. Og nu starter vi egentlig præcis som vi gjorde til at starte med at vi går igennem de to første V'er, om man vil, og henter igennem på ganske normal vis. Ikke noget med at lægge garnet foran den første gang. Det gør vi først nu. Så vi lægger det på den forreste side af pinden, ned i et ben og ned i det næste ben, holder ved, trækker igennem. Nu fik jeg vist lige, jeg spoler lige tilbage, for det her det blev ikke så fint. En gang til. Og det er nemlig det, man skal holde øje med. Trækker foran nålen, ned i det ene ben, ned i det næste ben, holder godt ved her, for det var det, jeg ikke lige gjorde. Sådan der, og kommer op, trækker foran,
ned i det yderste ben, ned i det forreste næste ben, holder ved og trækker om. Slå foran. Og så skal vi have fundet vores næste V, det har vi lige der. Ned i det forreste, og det næste V, det kommer her. Ned i det næste, holder ved, trækker igennem, og vupti, så var de der. Og der er vist lige til en tur mere her. Ned i det. Det kan godt være lidt svært, men man må gerne hive lidt i det, for det giver mening. Ned i den der. Og op af den her. Tag ved. Og træk igennem. Sådan. Man kan sådan set ikke ødelægge noget ved at trække igennem. Eller ved sådan at hive lidt. Tværtimod, så giver det bare bedre mening. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den sidste, som du sagde med at lægge foran. Og ind igennem vores side lykker herover. Og der skal vi sådan lige sørge for, vi kan faktisk se 3 her jo. Så vi skal have de 2 isoleret fra den, der ligger bagved. Stik den ind der. Sørg for lige at holde ved det garn, vi har lagt foran, så det ikke smutter med. Derned, det vil vi ikke have. Vi holder ved det. Og slår om. Fik jeg sgu lige smækslået. Sådan der. Og så har vi vores 12 masker. Så skal vi tilbage. Og nu er vi ved at have den. Vi slår foran her og trækker igennem 1. Og foran og igennem 2. 1, 2. Og fortsætter på samme vis hele vejen retur. Og jeg spoler ikke hurtigt frem, for I skal have en chance for at se præcis, hvad der sker hele vejen. Sådan. Det var så vores række 1 igen. Og vi skal nu til vores række 2. Og den starter som sagt, i stedet for at gå igennem 1, så starter den ved, at vi går igennem 2. Ned i de 2, vi kan se dem lige her, de ligger og venter på os, de 2 V'er her. Ned igennem dem. Tag ved. Og op. Det er noget værre vrøvl. Vi skal kun ned igennem 1. Det er min fejl. Vi skal jo have den modsat. Vi skal ned her. Og op. Og vi skal ned i de næste 2. Uden at slå om. Kun på tilbagevejen selvfølgelig. Og nu slår vi om. Wow, og se her. Hvis man så mister den, så har vi balladen. Så den skal blive der. Sørg for, at vi får hentet det samme garn herover. Det nærmest laver sådan en U herover. Kan vi se det? Upsi. Og trækker op. Foran. Igennem de 2. Holder ved. Trækker igennem og op. Foran. Ned her. Trækker igennem. Sådan. Vi mangler lige lidt nu. Foran. Ned igennem 1. Det er den sidste, der er, inden vi kommer til den aller sidste kantmaske, om man vil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Slå foran. Gå igennem de 2, vi finder lige her. Og hvis man er i tvivl, så bare vend, og så kan man se det super nemt. Holder vi. Og trækker op. Og så endte vi igen med 12. Nu holder jeg lige nålen her. Man vil hele tiden have siderne her, som dem, der ligesom vil mangle noget. Men jeg tænker, at laver man nu for eksempelvis puder, så vil vi alligevel bruge det her over til at fæstne den modsatte side. Så jeg tænker ikke, det er sådan, gør alverden. Det er i hvert fald også det, jeg oplever, når jeg har min egen her. At der kommer sådan en sjov kant uden noget. Det har jeg prøvet at omgås, men det kan vi ikke, fordi vi skal ligesom over og fange den her sidste. Men man kunne jo vælge at sy den på indenfra, eller sammenhækle den her, og så forestiller jeg mig egentlig ikke, at der bliver noget problem i forhold til udseendet af det. Så det er egentlig bare lige for, at I gør ikke noget forkert, når den har de her ude. Alt er fint.
Vi slår foran og trækker igennem 1, slår foran, går igennem 1, skal vi have der, 2, slår foran, igennem, dem fik jeg vist stramt lige rigeligt her, 1, 2, så returen er præcis det samme hver eneste gang. Det er kun turen den anden vej, der varierer hver gang med, hvordan man starter og hvordan man slutter. 1, 2, 2, 1, 2, 1, sådan, sådan, og her er vi så. Da-da! Jeg vil sige, at det her mønster er ikke svært. Det eneste, der ligesom er svært ved det her, det er at lære det der med, at man går den vej, og man skal holde ved, når man trækker igennem. Det er sådan set det, der sådan egentlig volder en mest besvær, for det er det der, man er mest unaturligt. Vi er vant til at gøre sådan, når vi skal ned i noget og trække op. Så det vil sige, at det er egentlig den teknik, man egentlig skal få lært sig. Det er det her med, at vi lægger noget foran nålen på de her V-omgange, vi har i midten. Når vi selvfølgelig går igennem noget af hænderne, så er det helt naturligt, så vi gør, som vi plejer. Men der er lige den her modsat, som man skal vende sig til, når man laver det her. Plus, at man selvfølgelig også lige får arbejde lidt med lidt håndkræfter, fordi når vi begynder at have flere masker på nålen, så begynder vi også at skal holde lidt mere ved og skal arbejde lidt mere. Så det er god fingertræning. Nu når vi har opnået den længde af det her stykke materiale, vi gerne vil have, så skal vi selvfølgelig have sluttet af. Og man slutter ikke særlig pænt af ved bare at bryde den her. Så jeg vil gerne køre den herover for så at lukke den ned, for egentlig at få samme afslutning i toppen, som vi egentlig lidt har i bunden. Og det gør os egentlig mega nemt, fordi at det, som vi egentlig gerne vil, det er reelt set bare at komme nålen ned imellem de enkelte stolper, vi har en af gangen. Det gør vi bare sådan her foran, så trækker vi bare nålen igennem og laver egentlig det, der svarer til en god gammeldags kædemaske. Ned i det næste ben, over at hente garnet, træk igennem og lave en god kædemaske. Ned i det næste uge, træk igennem, lave en kædemaske. Vi finder den næste stolpe der, træk igennem og over. Her. Igennem. Så det er egentlig bare lige at finde de her sidste stolper hele vejen hen. Så mangler jeg lige, at den sitter godt gemt herinde. Vi kiggede lidt for meget i den anden. Pynt med det. Det udligner vi. Og så selvfølgelig vores afslutning her. Også med en kædemaske. Så kan man jo eventuelt efterlade et langt stykke til sammenhækling, når man nu får lavet begge sider, hvis man vil det. Og her har vi så en lille mini-udgave af det her fine, skal vi kalde det X-mønster. Jeg håber, at den her video giver lidt mening i forhold til alle jer, som har haft det svært ved at gennemskue de udenlandske videoer. Og er der spørgsmål, er I selvfølgelig altid velkommen til at skrive til os på info@unigarn.dk. Alle materialer, både hæklenål og ribbongarn, kan selvfølgelig købes på unigarn.dk. Tak fordi I så med. Hej hej!